Mine damer og herrer, så er det nu aller sidste dyst. Vi gør klar til starten. Det er cykelrytteren, det er grovæderen, det er væddersmanden, alle er klar. Og her går starten faktisk. Skinnecyklen blæser ud af starthullerne, og det samme gør cykelrytteren. Hun er som forsvundet. Men her, allerede inde på de første meter, møder skinnecyklen den første forhindring. Væddersmanden må af, og imens lader grovæderen sig overhovedet ikke påvirke. Det er utroligt, at han kan både spise og styre skinnecyklen på en gang. Og så er vi tilbage. Det er cykelrytteren. Det går som lyn og torden. Jeg tror, hun har en topfart på 110 km/t i øjeblikket. Og tilbage på skinnerne. Jamen, jeg så slet ikke gisne om farten her. Det er en regulær dødsmaskine, der er på vej. Og undervejs på turen passerer vi ufattelige mængder af seværdigheder til begge sider. Har de overhovedet en tid til at nyde det? Det kan man kun gisne om. Men her endnu en forhindring. Dengang er det grovæderen, der må af. Jeg har da aldrig set ham løbe så hurtigt. Og her ser vi så kortet. Her får man virkelig et indtryk af den sindssyge topfart, cykelrytteren skyder på den motoriserede cykel. Det er klart den røde linje, der er i front på dette tidspunkt. Og mere skinnecykel. En fantastisk dødsmaskine, vi ser her. Det er elegance og stil og grovheder i en skøn forening. Aldrig har vi troet, vi skulle se det, men nu sker det rent faktisk. Lad os ikke håbe, de møder nogle forhindringer. Og her er det cykelrytteren. Læg mærke til, hvordan folk de springer til siden, når hun suser forbi, og bilerne må vige pladsen. Hun er nærmest ved at overhale bilen foran, så hurtigt går det. Og her har vi kortet igen, men vent, nu bliver det tæt. Det bliver tæt, og nu den blå linje overhaler simpelthen nu den røde linje. Det er helt fantastisk en udvikling. Og det virker som om, de på skinnecyklen godt er klar over det. De kan mærke, de er i front. Det virker i hvert fald som om grovæderen kan mærke det. Han tager sig god tid nu her. Der er altid tid til et mellemmåltid, som han siger. Ja, og her kommer det. Jeg ved faktisk ikke, om væddersmanden havde regnet med, at det var sådan her, de skulle transportere sig frem. Og cykelrytteren igen. Er det ikke som om, hun har sat farten ekstra op? Det ser sådan ud. Der er en bakke, der skal bestiges, og hun gør det. Men skinnecyklen igen. Hver gang cykelrytteren sætter farten op, så øger væddersmanden farten på skinnecyklen endnu en tand. Det går hurtigere og hurtigere og hurtigere. Og nu er de begge kommet op og cykle igen, men nej, hvad sker der nu? Det ser ud som om væddersmanden er i problemer. Han har noget, han skal ordne. Det kan vist ikke vente. Han må af, og ja, kære venner, luk lige øjnene. Og måske er det netop den åbning, som cykelrytteren har ventet på. I hvert fald giver hun den total gas hen over næste bakke. Og her drejer hun fra. Hun drejer ind på den lille sti. Det er det sidste stykke op mod mål. Vi kan se det her på kortet også. Det er ikke bare en fornemmelse. Nu overhaler den røde linje simpelthen den blå. Det er cykelrytteren, der lægger sig i spidsen på de sidste meter. Her har vi dem begge to. Det er skinnecyklen, det er cykelrytteren. De er side by side. Det er fuldstændig tæt. Det er så snævert, det overhovedet kan blive. Det er fuld gas frem mod mål. Og her ser vi en ovenfra, mine damer og herrer. Det er cykelrytteren. Har I nogensinde set noget lignende? Hun er on fire. Hun er rødglødende og i reflekstøj. Det bliver ikke bedre. Og her er skinnecyklen. Ovenfra. Fantastisk stil. Begge to er oppe at arbejde nu. De ved godt, det er nu, det gælder. Det er sejren, der er inden for rækkevidde. Og kortet igen. Det er så snævert, det kan blive. Men er det ikke som om, den røde linje fører? Det er som om, cykelrytteren er ved at træde den hjem. Her kommer hun. Her kommer cykelrytteren. Det er på vej mod sejren. Her kommer skinnecyklen. Det er ufatteligt tæt. Her er hun. Vi kan se hende. Det er sidste sving. Det er sidste bakke på vej op mod mål. Hvor er skinnecyklen? Den er ikke i syne, og det er sidste sving. Man kan se hende her i fugleperspektiv. Hun kommer her. Men der kommer skinnecyklen. Det er 3, det er 2, det er 1, og der er sejren hjemme. Det er skinnecyklen, der tager den. Skinnecyklen, mine damer og herrer. Hvem havde set det komme?